Den første dag, det er mandag den 19. september, der kører vi kl. 8.00. Der kører vi i vores lejede bus, en lille 9-persons bus. Der kører vi til DHL i Leipzig, Halle Airport. Turen den kommer til at vare, som man kan se, fra kl. 8 til kl. 15 cirka. Og så ankommer vi til Globana Airport Hotel, som ligger lige ved siden af DHL-terminalen. Og så har vi lige nogle timer, hvor vi kan slappe af, få noget at spise og lige puste ud på den lange tur. Så kl. 22.45, så går vi over til DHL-hoppen, og der skal vi på den her lille tur, som varer 2 timer. Den starter kl. 11, vi er derovre kl. 22.45, og kl. 1.00, så er det tid til at gå i seng. Så det er det, der skal ske den første dag.